fremføre det, der hedder en fremvisning af argentinsk tango. til et nummer, som Daniel startede med Longan med, faktisk mens vi gik lige her og satte bord op. Og det var også derfor, at vi kom lidt sent, fordi da Melongan åbnede, så var der bare 5 mennesker her. Så tænkte vi, at vi tager den bare med ro. Men spiller jeg det her nummer, og synes, at det er et fantastisk nummer af Desari. Jeg vil gerne spille den af benene til det. Ja, jeg er klar. Amor, mata en tu nombre, Dios, lo que ha besado.